Problemstillingen er der mad nok til alle? Der er store udfordringer i f.eks. landbruget. En anden ting er befolkningen, som er vokset fra 3,6 milliarder til 9 milliarder. Er der mad nok til alle mennesker? Der alle sammen har et stigende forbrug af kød. En anden problemstilling er, at biler og bioetanol, det vil sige, at der skal produceres nok i landbruget til både mad og bilerne. En anden problem er klimaændringerne. I vil høre mere om, hvorfor og hvordan lige om lidt. Befolkningen stiger. Rige mennesker, der bor i industrilande, og her vokser befolkningen altså markant, og det vil sige, at det kniber med plads til landbrug i disse lande. De sidste 30-40 år er befolkningen vokset markant, og det gør altså, at der bliver behov for mere mad. Og udrydningen af fattigdom hænger meget sammen med udviklingen af landbruget. Da der er behov for mere mad, skal der både være nok af jord og vand og mad og næringsstoffer, som er med til, at der ikke er så meget sult. I denne tabel ses befolkningsudviklingen igennem de seneste par år, og hvordan man forudser, at den vil vokse. Dog regnes det, at hastigheden på denne stigende befolkning vil aftage. Det vil sige, at her ses det, at befolkningen vil stige voldsomt og rigtig meget og rigtig hurtigt, men man regner med, at den her stigning vil strække sig over længere tid, så at kurven ville se mere sådan her ud, sådan langsomt stigende. I udviklingslandene har vi også haft en stigende vækst i befolkningen, og her er fattigdommen størst, og det kniber med at øge landbruget, produktionen og få fødevarer nok. Så befolkningsvæksten er meget tæt knyttet op til denne problemstilling, mad nok til alle. Udskiftning fra benzin til bioetanol kræver, at der er landbrug nok til at kunne producere det. Fødevareproduktionen. Her ses en graf over produktionen af korn og rodfrugter. Det ses, at der er stigning af kornproduktion, rodfrugter og lignende har ingen produktionsstigning. Det ses her, den er meget stille. Mens at der er sådan en ret stigende produktion af kornprodukter. Og det er faktisk på grund af, at verdens fødevarer er baseret meget på kornprodukter. Og det er ting som hvede og ris, og det er det, vi har mest i vores kost. Stigning af kød og produktion af kød. Det ses, at der er stor stigning af kød, specielt fjerkræ og oksekød. Ser man for eksempel fra 1960, ser man faktisk nu, at der er sket en firdobling af oksekød. Og rent faktisk er der sket næsten mere end en 10-dobling af fjerkræ. Grunden til denne stigning er ikke præget af den stigende vækst i befolkningen, men af en stigende velstand. Folk bliver rigere. Når folk bliver rigere, spiser de mere kød, og det ses i voldsomt stigende lande som Kina. Det sætter yderligere pres på jordens fødevaresystemer, fordi at så skal vi have foder nok til at gå igennem dyrene, og via dyrene skal den energi så ud til os, det vil sige, at vi spiser dyrene, og det korn, som så bliver brugt til foder, misser vi mennesker så, det vil sige, at det bliver ikke rigtig brugt til noget for os. Middelklassens velstand er vokset, hvilket har resulteret i, at vi er så mange mennesker, som så spiser så meget mere kød. Det medfører mange problemer, altså at vi spiser så meget kød, blandt andet nogle sundhedsskadelige. Det kan fx give kræft. Det anbefalede kødforbrug er på 300 til 400 gram, og vi ligger på 3 gange så meget her i Danmark.
Løsningen på problemstillingen mad nok til alle er selvfølgelig at øge produktionen. Vi har faktisk ikke brug for mere jord, fordi vi har en masse landbrugsplads, men vi har ødelagt jorden, så den er umulig at producere fødevarer og lignende på. Det vi skal gøre er at øge udbyttet per areal enhed. Det er gjort. Og det er vist på en stigning, men udbyttet er fordelt, det vil sige, at der ikke har været nok udbytte til både dyr og mennesker. Sulten er voksende, fordi vi har brugt korn til anden føde, f.eks. til biobrændstof og fejlfindende høst. Det vil sige høst, der er gået galt på grund af klimaforholdene. Det resulterer i stigende priser på det korn, vi så havde høstet. Og det var det, og er derfor, som ikke har råd. Og det betyder bare, at der er folk, der ikke har råd til det. Men meget nok til alle handler ikke kun om produktion, men lige så meget om adgang til føden. Fattige sulter ikke fordi der ikke er nok mad, men fordi der ikke er økonomi til. Nu vender vi tilbage til det her med biobrændstoffer. Her ses en graf, der er vist hvilke lande, der bruger bioetanol, og hvor meget bioetanol, og hvad for nogle råvarer de så bruger, og hvor meget af det. Ja. Biobrændstoffer og biodiesel er i første omgang baseret på første generations teknologi, hvor vi laver korn eller olieholdige frø om til bioetanol eller biobrænddiesel. Og det kræver så en dyrkning af korn, det plads, hvor vi skulle producere fødevarer. Det vil sige, der kommer et problem, som hedder, at vi skal producere, på grund af at det er en første generations teknologi, så skal vi producere af noget, vi skal i gang sætte selv, og ikke af genbrug, som man prøver på at finde frem til nu, at man i stedet for at producere nyt til at lave det her biobrændstof, så vil man have det som genbrug, så at man bruger alt det jord og al den produktion, vi laver. Der er lande som Brasilien og andre, som kører politik om biobrændstoffer, fordi egentlig så presser de jo faktisk prisen på fødevarer op, i det at de har indført bioetanol og biodiesel. Det vil sige, får vi for eksempel en klimaændring, som påvirker vores produktion af korn og så videre, så kan det medføre, at der ikke er nok fødevarer til os alle sammen, fordi vi så bruger så meget af det korn, vi nu har, på biobrændstoffer, fordi ellers kan folk ikke blive transporteret rundt. En måde at komme fra førstegangsgeneration teknologi til anden generations teknologi, det vil sige andengangsteknologi, er den her genbrugsmetode, hvor man bruger allerede dyrket korn og så videre. En måde man kan komme længere frem i teknologien og finde ud af, hvordan vi kan producere det, det er ved at simpelthen at producere mere i udviklingsbistand. Det vil sige, at vi skal sætte flere penge ind til at undersøge de her muligheder for det. Så vores løsning på det her, det vil sige, at vi skal investere i landbrugssikkerhed, og vi skal forske i det, så vi bliver klogere omkring det. Og de her fattige mennesker, de har jo ikke brug for mad, de har brug for landbrugsarealer, hvor de kan dyrke deres eget mad, som gør, at sult nede i de fattige lande, at hvis de får marker dernede, så kan de producere deres eget mad, så vi ikke skal producere mad til dem, så vi kan fokusere på at producere mad til vores eget land via vores landbrugsarealer. Og så gøre det mere sikkert
landbrugssikkerhed, det skal vi sætte meget stor pris på, eller det hedder det ikke. Det skal vi forske meget i. Forske meget i at bruge mange penge, ja, investere i det. Ja. Ja, og vores løsning, eller vores afslutning på denne her problemstilling, det er, at vi skal simpelthen prioritere vores penge i staten på at finde ud af at løse den her problemstilling med, at der kan være folk, der sulter. Og vi går ind for, at man ikke skal producere biobrændstoffer eller biobrændsel, med mindre at man har fundet en anden generationsteknologi, det vil sige, med mindre det er genbrug. Ja, det er rigtigt. Så vi vil ikke have folk sulter. Ja. Hej Allan! Hej!